Hej og velkommen tilbage til Moleshowet. I dag har vi 2 moler i studiet. Den ene, Kjeld Molesen. Den anden, Benny Molesen. Ja, Benny. De er 2 brødre. De er meget glade for hinanden. Hvad har I at sige? Jo, men jeg vil gerne sige, at jeg er lige at blande med. Jeg er rigtig glad. Og så kan jeg rulle lidt spise det. Må jeg se? Kan I se det er gode? Som du kan se, kan Benny Molesen godt lide at give Kjeld Molesen fisk med grøntsager. Nu går jeg ud igen. Nej, se nu det. Jeg tror, vi følger efter dem. Se nu der. Nej, hvor er I klodset. Jeg var lige ved at vælte. Ja, Vil I gerne have noget yoghurt? Ved du hvad? Jeg kan godt lide yoghurt. Det er en fin farve. Hey, jeg er Grimmy. Ja? Skal vi ikke gå en tur? Jo, kom. Nu går vi en tur. Ja, jeg tror lige, du skal give slip på min hånd. Tak. Jeg kan godt lide dine 11. fingre. Hold dig væk fra den. Skal vi ikke gå en tur ud i parken? Den var god. Hey, du der. Skal vi ikke gå en tur i parken? Jo, lad os det. Nu går vi. Lad os følge efter dem. Se lige, hvordan de går. Ej. Kjeld Molesen går mærkeligt. Se der. Benny Molesen faldt igen. Nu kan vi hoppe på harmonien. Yeah! Jeg vil være med. De er i dårlig form. Ej. Ja, han hørte lige. Kjeld Molesen har problemer. Se lige, hvordan ægte moler hopper. Nej. Nej. Så kan jeg flot mole op. Op med dig igen, Benny Molesen. Må vi se? Så tror jeg, vi siger tak til vores 2 molevenner. Må vi få et godt kram? Ja. Hej, se jer.